bare 70. Jeg så ham godt fra i træet, ja. Jo. Han er lige bag de to træer, der står der. Ja, han blev skudt hende ind. Jeg er lige bag ved dig, yes. Han er ramt. Nej, jeg ramte ham. Hvor fanden ser jeg den menneske? Op ad det lille hus. Op ad tynden. Lol, jeg ramte ham. Nå, derop. Det er fucking langt, der ikke? Nå, det er der jo kun. Nå, han er smuttet. Han blev skudt ned fra øjen af et eller andet sted. Okay. Ja, men lige løb lidt, boys. Løb. Eller også tage bilen. Det må I selv bestemme. Giver du mig lige en first aid? Yes. Ja, det er i orden. Sådan. Eller, det troede jeg. Hvor er du henne? Åh, derovre. Oh. Så er vi med jo. Så er det videre, boys. Bare lige blive her. Der er sådan en dal lagt det her. Jeg kan godt lide at bruge M16 som sniper. Dø. Ja, det er den fucking. Den er lækker, der er den. 10 kills fik jeg med den bare sådan under, hvad, 20 sekunder. Det var fucking sygt. Er det det skur, der er nordøst, han er i? Ja. Ja. Han sidder nok og kigger på os i third person lige nu. Jamen, det bare gør det. Ja, ja. Skal vi gå videre opad, eller hvad, finde en bedre position end det her, eller skal vi bare gemme os her og vente? Hvad er planen? Jeg går lige over til min bo, så han ikke er for langt frem selv. Vi har en ret god position. Wow. Han er ude af skuddet, han er ude af skuddet. Er det ham, der skyder på mig? Han er ind igen. Ah, okay. Jeg blev lige skudt efter i hvert fald. Så er det ved den blå ting der. Han er på højre side nu. Venstre side. Ja, han kigger på mig. Det er mig, han skyder efter den so. Ja, men jeg leger bare skydeskivet der. Oh shit! Okay, jeg går lige bagud, så han ikke lige rammer mig. Det gjorde da ondt, han ramte fandme godt. Kan han ikke løbe nu? Nej, skal jeg. Tror jeg, han skal. Nej, det er sgu ikke sikkert, han skal det. Jeg ramte i hvert fald hårdt lige der. Jeg bliver også kaldt for Bait. Madingen, tror jeg, det skal min næste navn hedde. Jeg holder lige om med vores ryg. Så må du lige tage ham, der er ikke under en pig ud. Ja. Jeg har holdt øje med os syd. Over ved det hus derovre, den synes jeg ser lidt cheeky ud, gør ikke det? Jeg har holdt øje med den længe, det ser ikke ud til, at der er nogen dernede. Hmm. Nej, nok ikke. Jeg holder lige en ekstra øje med den, så du kan bare ignorere den nu, min bog. Så kan du holde øje med andre ting. Han skal langt ham med det skur der. Gang. Kommer I, eller hvad? I andre to? Med bilen, med? Ja, bilen. Nå, I tager bilen. Fedt, mand. Ja, det er bare lige løbe. Yes, vi skal nok holde det her ren. Oj, du bliver skudt der! Hvorfor? Jeg ved ikke, hvor han bliver skudt. Oh shit! Kom nu væk! For satan! Det er bare retning, Jasper. Ja, på 12-tårnet, jeg skyder bare for at skyde vinduer ned. Okay. Ligesom at... Jeg har kigget et over, jeg kunne ikke lige se nogen i øjeblikket. Ja, tryk på mig nu! Kom nu! Nu er du døde. Jeg er i gang med heal. Jeg er jo død. Jeg var næsten død. Nu slapper du fandme af, det gør du. Kraftedeme, mand. Jeg vinder hent ham, har han. Ja, vi kan i hvert fald give ham noget cover med bilen, hvis der skal være noget. Jeg er ude. Go. Hvor er det fra? Se hvad der er fra. Jeg ved ikke. Jeg har ikke set dem skyde efter mig nu, nemlig. Han var nede ved vandet, ham der. Han var nede ved vandet, okay. Hvad må over i kontroltårnet? Er han færdig, eller? Men det kan godt være, han er ved vandet, hvis det skal være. Det er bagved. Wait, what? Det er nede ved vandet, der ja, jeg kan se ham. Hey, den dage ser ud af den sten der. Ja. Oj, shit. Jeg ved vandet, jeg ser ham. Jeg er lige bagved dig, Jes, hvis der er du brug for backup. Yeah. Jeg ser ham. Au! Tak! What the fuck? Han vil blive ved på der. Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg ved ikke. Ja, det er ligegyldigt. Jeg er blevet nakket. Jeg er blevet nakket med det samme. En længere oppe af kanten også. Damn.
Microphone muted. Jeg blev skudt over mod nord 15 også. Der blev vi. Microphone activated. Fuck. Jeg er screwed nu. Ja, det var over mod nord 15 blev det. Var det nogen, der nakkede mig, Nico? Microphone muted. Oh boys, det er fandme vildt det her. Hvad siger I? Are you not entertained? For bakken af os. Derfor. Huuu, baby! Tror du, han hiver det hjem? 8 i live. Nice. Ramt sgu. En gang til. To gange. Kan jeg ikke have mere armer tilbage nu, ham der? Eller hvad? Han ligger inde ved vandet og holder øje med dig ved stenene. Der er en til din øst 105. Nej, den er død. Den er død. Den er også. Bare løb ind og så kaster ned ved den der fucking lille hus der. Så bare læg. Smid dig der, der er der en punkt. Og så i. Kast dig selv. Gå derop og køre. Sådan der. Hvis de lige kan finde det sidste hold, så kan du... Ui, ja, ham kan du lige pikke ham der ligger der og ruller rundt. Det kunne jeg godt tænke mig at gøre, hvis det var mig. Du skal skyde op af. Nå. Ned og ligge igen, ned og ligge igen. I fri. Microphone muted. Oh, ja. Spændende. Der er stadig nogen oppe på venstre siden, ikke? Så du ikke en nede ved huset der? Jo, en foran ved huset, Nico. Den der de krig mod. Der er to tilbage ud over dig. Der er ham foran, og så en nok nede ved stranden, han kigger på dernede. Ligger der en dernede? Nej, det er det lige, er det ikke? Der. Ej! Nej! De var sammen, de to der tilbage. Ej, hvor er det skidt. Men det var godt kæmpet, mand. Fangt med pikken i postkassen derude. Ja, det var også bare omringet. Omringet, du. Jesus. Det var meget spænding. Det var jeg til at smutte igen. Ja. Jeg kommer igen senere. Ja, det er ondt. Jo. Snakkes. Snakkes. Hej. User disconnected from your channel. Så det var en kylling, og nu skal vi til at dispande det hele, eller hvad? Han lige ved ikke lige i gruppen. Ja, det skal vi sgu. Det var en kylling, der røg. Satans. Det var så tæt på, man. Jeg kunne smage den. Ja, den var godt nok lige værre, men det ville jeg give dig i. Ah. Vi kunne lige så godt have døde til at starte med. Det er sådan en anden plads følelse i det her spil her. Lige så tæt på, og alligevel så langt væk. Min mor? Ja? Er du med? Hej. Nu ved jeg ikke lige, om vi fik det der multi noget af, der har gjort det. Jeg tror ikke. Så lad os håbe, at vi får Jack Bragg som den sidste person. Du fik for mig. Se fornuftigt indtil videre. Altså, jeg er ikke røget ud endnu. Skulle du også ryge ud? Fordi at jeg havde nogle problemer med nogle crash-episoder i går, på grund af rammemangel, tror jeg. Men det ser ud som om, og det var efter den nye patch, den og efter min nye grafikkort, så har den crashet sådan en gang imellem. Efter jeg begyndte at streame også, du ved.
Men jeg er ikke crashet endnu da. Så. Det kan være, at din computer den bliver varm efter at få lidt grafik, gør den ikke? Nej, den er faktisk blevet køligere. Så vil jeg det mærke. Det er, jeg tror det er RAM, den ikke kan tage, fordi det har kun 8 RAM i. Altså 8 GB, ikke? Så. Og det er for let. Både for at spille og streame i længere tid, tror jeg. Ja. Fordi at nej, nå, skal vi tage Rush? Jo. Ej, nu glemte jeg at spørge René, om han skulle have været med, så vi stadigvæk var fire mand squad, jo. Nå. Jeg vil gerne op til den øverste del derovre, hvis det kan det. Lige heroppe. Det prøver du bare. Jeg kan ikke så langt. Nej. Ja, det gør jeg. Jeg flyver så langt. Forhåbentlig. Jeg tror også, Mindbo han dykker ned til det første. Han er fucking langt nede. Hvad fanden sker der? Ah, min liste til Warhammer, eller hvad? Det er fucking nice. Hinder, nej. Det her fucking ikke. Altså, det sidste ting, jeg har malet, det var noget til en board game, som jeg så malede. Det har jeg faktisk taget billeder af. Det kan jeg vise på et tidspunkt. Jeg tænkte, jeg lige kunne nå det her, men det kunne jeg ikke. Vi har to mænd med herovre i hvert fald. Jeg kan se. Jeg dykker kraftedeme ned her. Jeg kan ikke nå helt herover. Det er ikke så ringe og lige her, faktisk. Der er nogen lige til min venstre. Sæt mig så. Ja, men det er en anden squad. Det er... Han den sidste mand. Det bliver nødt for mig, mand. Nej. Hvor har han deroppe en shot i her skud? Jeg håber kraftigt, at du overlever, Jes. Du var lige taget og taget mig. Hej! Væk! Hej, jeg er screwed. Jeg tror, jeg har hoppet ud over. Run! Nej! Jeg tror, jeg har hoppet ud over. Det lød sådan. Så vil jeg løbe op på taget for at hoppe ud over igen. Så står jeg bare på trappen endnu. Ej, han snod der jo. For satan. Nå, men det er bare hurtig øvelse med suicide. Se, hvor mange vi kan nakke, inden vi selv dør, eller hvad? Er det det, vi er ude efter? Nej, vi vinder sgu da. Nå, okay. Jamen, jeg ved ikke, hvordan folk vil have, at vi spiller. Jeg er frisk på alting, mand. Jeg er frisk på hard try, og try hard, og try not so hard, og jeg er klar på det. Den var lige foran dig, ser du ind. Jeg er klar på det. Jeg tænker på, at han har en mate også. Ja, så det var en hende, der slår mig ind. Vil du snakke engelsk i baggrunden med dig? Ingen kan I høre. Det er min kæreste. Det er jeg ked af. Det skal jeg lige sige til hende, at hun begynder at komme for højt i pitch, når hun skifter language. Så skal der. Der er en killing bagved der et eller andet sted. Det er en shot i derinde. Sådan der, så tror jeg det er der. Så er der en bagved os. Fuck. Det var Minbo lige kaperet os. Shit. Ah, det var nederen det der. Nej, det var. Nå, så er det only me. Jeg fik det, jeg skulle. Jeg taget et svin ud. Fik du taget en, mand? Ja, ja. Så fedt. Hvorfor var det lige 2-3? Hey, by the way, hvis de ikke vidste det endnu, det gør I sikkert. Men de der gasgranater der, det har jeg fået at vide, de bliver ikke set på, altså ens for hinanden. For eksempel, jeg kan se den, at den går til højre, og så ser andre, at den går til venstre måske. Det er helt random, har jeg fået at vide. Okay. Så gasgranater, de er useless, eller smokes, det er useless. Hvis man ikke ved, hvor den ligger henne, kan man jo ikke løbe over i dækningen. For andre. Jeg bruger den også kun til forvirring. Ja, samme ikke også? Ja, godt. Det gør jeg også. Det er da også det eneste, man kan bruge den til. Men jeg blev glad for stuntgranater. Jeg kom til at slå ind i ihjel med det, eller det gjorde jeg med vilje. Fordi vi var i George Pool her i går. Og så var han lige tilbage. Eller det var nogle andre tilbage, men han sad inde og campede inde i en container. Så Blue Zone var der. Og så smed jeg, så imens Blue Zone den kørte, og det var allersidst der i slutfasen der, så smed jeg bare en stuntgranat ind til ham, så han kunne ikke finde ud af containeren, så døde han derinde, imens jeg løb. Det var fucking fed. Problemet var bare, at han døde først senere, så jeg var ikke sikker på, at han var død, så jeg blev nødt til at kigge bagud. Så imens jeg kiggede bagud, så blev Nico lige nappet af en, og så blev jeg nappet af den samme.
Ja, det var så. Vi kom på anden plads, så det var egentlig clutchet os begge to. Det er fandme nederen. Mm-hmm. Hvor er de henne, mand? Og hvorfor har jeg ikke fundet din hjelm endnu? Så mange spørgsmål. Så få svar. Hvorfor tager du ikke den choke der til din shotgun? Fordi jeg ikke bruger shotgun alligevel på nu af. Men ja, det kan jeg da godt, hvis det gør dig sindssygt at se på. Så. Sådan. Den er sgu fint nok. Ja, ja, men jeg kan bare ikke finde ud af at ramme med den. Det er ikke noget med shotgun at gøre, det er noget med mig at gøre. Så jeg er totalt på potato med shotguns, jeg ved ikke hvorfor. For the life of me kan jeg ikke ramme med den. Synes jeg, det er stille nemme? Ja, jeg ved det godt, det er også sådan det burde være, men jeg kan bare ikke. Jeg vil hellere have en mikro Uzi, så dumt som det lyder. Det ved jeg på det mindste, jeg kan finde ud af at ramme med sådan. Jeg har bare ikke vendet mig til min nye mus endnu. Det er lidt handicap. Okay. Ja, fordi det er en, det er en standardmus, og jeg kan ikke engang justere på. Ah, fuck. Jeg har sat lige til den. Givet, det var en del af spillet, man bare kastede, bare nagt den. Slabum, så var det lige sådan en napalmbombe der. Hmm. Ah. Det var sgu også på 10, da. Valgte de bare at sige fuck det og så tage videre, eller? Hmm. Jesus. Jeg har ikke set så... Okay. Det er det så ingen, der ser der. Kom så. Kom så. Skal vi danse? Jeg har set dig ned på knæ. Hvor mange skud vil du have? Nå, okay. Er vi færdige nu? Jesus. Han har to mænd mere på sig. Ja, det har han også. De kom der. Åh, oh, nej! Jeg kom til at hoppe, mand. Åh, oh, så sad jeg bare stille i luften. GG me. Hvor mange points... hvor mange points er det nu, man får i hit points, hvor man snakket en? Er det 20 eller 15? 15, ikke? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan aldrig huske det. Det irriterer mig. Ah, så trist. Men hey, så er vi alle sammen klar igen. Åh, skal jeg lige se min statistik? Den har jeg da ikke kigget på. Den skal vi så heller kigge på. For det mindste er der nede på 100.000 nu. Jeg har kæmpet mig 200.000 pladser ned. Nice. Ja, men jeg ved ikke hvorfor. Fra den ene dag til den anden, så var jeg bare 100.000 plads op, for ikke spillet solo, ikke? Mm. Og så holdt jeg lige, og så tænkte jeg, okay, nu er det vist fint. Næste dag, så var jeg på 350.000 pladser. Og tænkte, hvad fanden sker der? Folk bare købte spillet over natten, og så bare gamede det i solo, eller hvad? Altså, jeg har jo ikke spillet solo i noget tid, men alligevel. Og så, og det samme i duo også i squad, ikke? Men det er der, fordi det er nulstillet, eller hvad? Nej, fordi hvis det var nulstillet, så skulle jeg... Ja, det kan jeg... Så har de gjort det, mens jeg ikke ved det i hvert fald. Jeg tager mig lige en CS, boys. Okay. Jamen, så hopper vi da bare lige tilbage igen og smider dig ud. Så skal det da heller ikke være. Sådan er det jo svært at. Man kan da ikke kigge ham. Ja. Fuck, hvordan gjorde du det? Fortæl mig din hemmelighed. Jeg kigger også på forkert navn, hvor jeg er dum, man. Okay. Se, det kan jeg godt lide. Folk, de skal bare have lov til at sidde, imens de går stream. Og så bare lave deres nørdede ting. Det er derfor, jeg laver det her. Sådan til, de har noget i baggrunden. Nå, hvad så, jeg skal vi lige have den chicken, den er nu, hvor vi ikke rigtig kan klare det. For andet.
Jeg havde sidst havde tjekket den, og det var også foregårs. Det er faktisk lidt dårligt. Har han... Det er sgu da fedt, Efra. Ja, i al den tid, jeg har ejet Warhammer, har jeg ikke spillet den eneste gang endnu. Jeg har kun ejet dem kun for at male. Fordi det har ingen at spille med, og jeg kender ikke reglerne 100%. Det er faktisk lidt dårligt. Sidder du bare der, eller står du bare der og skyder på mig, hva'? Skal du have nogle tæsk? Nogle tørre tæsk? Kom her, mand. Hvad vil du? Skal jeg flække dig midt over? Kom her. Hey, hvordan er det her gas her, eller smoke for dig, det her? Kan jeg tage højre side? Okay, det var den også på mig. Så du vil sige, at den er herovre, hvor jeg løber nu. Hvor vil du nå hen? Ved du hvad? Du bestemmer fandme, for jeg er en kameleon. Jeg kan lide det, du kan lide, yes. Klar til at hoppe, så. Ja. Det gør vi da bare. Hvis du kunne finde ud af at trykke på den rigtige knap, sådan. Jeg bliver ved med at trykke på D. Hvad? Ja, det gør jeg. Det gør jeg helt på starten, men Nico sagde, at jeg måske bare lige hurtigt skulle nævne det, og så ikke snakke om, at jeg streamer, fordi det er noget med, at min bog, han ikke, måske ikke gad at høre på det. Jeg ved det ikke. Det er jo det, Nico sagde, så jeg valgte ikke at snakke så meget om det. Jeg kender ikke lige holdningen, det er også lige meget, altså hvorfor. Men det har nok lige for at vide i hvert fald. Ja, jeg spurgte jo, altså, jeg vil være sikker på, at nogen, at jeg gider, altså, jeg vil aldrig streame, hvis der er, at folk, de ikke vil være med på, det gør jeg simpelthen ikke. Kan du løbe ham væk fra mig? Nej, ja, han er oppe og ned, han er lige her, mand, skal jeg komme efter ham? Jeg er fuck af med jer, jeg er små buggy, hvad vil I, punks? Nå, se, så er de væk. Det kunne de alligevel ikke holde til. Too macho for dem, at blive skræmt væk af en pige. Oh fuck, jeg lukkede lige døren, det var nogen, der skød efter mig. Jeg er klar med panden nu, fuck, jeg er bare vildt. Jeg har panden, og jeg er ikke bange for at bruge den. Hallo? Oh. Jeg ved, jeg kan høre dem lige nu øst. Jeg tror faktisk, det er lige ude for vores jeg tror, det er ude for vores bygning her. Og jeg har ikke den. Du må ikke dø, for jeg har ikke den pande. Er det inde i? Inde i huset over ved siden af. Nå, okay, jeg er fandme bange for, det var lige, fordi det lød så tæt på, jeg troede, de var lige ude for vores bygning, mand. Jeg er løbet, tror jeg. Okay, fucking pussies. Der er nok nogen andre inden for, de var i krig. Okay, jeg har ikke en brædpande endnu, så... Vil du have en VS'er, eller...? Jeg har fundet en shotgun. Jeg har lige fundet en shotgun. Jeg var lige ved at skyde. Er du sindssyg, mand? Det var da godt, at lige noget så i det blå der. Hva? En panda lige blev ramt der. Var det din, eller min? Det lød som en panda blev ramt, så jeg tænker, det er din. Ovenfra? Jeg var jo i trapperne så. What? Nej, det skal ikke. Jamen, jeg var heroppe. Jeg hørte bare ligesom en panda blev ramt. Ja, det gjorde jeg også. Det må være udenfor. Lige herom. For jeg hørte dem skyde lige her også. Til nordøst, lige derude. Okay, jeg løber. Jeg er nok der, eller andet sted. Ja, lige bagved dig, jeg er så dreng. Så nu er vi klar det. Jeg kan godt lide, at du hedder 666. Det er bare... Man skulle ikke forestille sig med den stemme og den alder, du har, at det vil komme i dit navn. Det kan godt være, at du skrev det, da du var yngre. Who knows? Standard. Ja, standard. Ja. Må vi sætte det virke? Jeg er lige på siden af, så. Indenfor. Det havde jeg virkelig svært ved at høre det der. Skal jeg lukke? Kommer ind mere. Oh shit. Prøv at lukke døren ved siden af dig, så det er, at det ellers kan jeg nok blive ramt igennem, tror jeg. Jeg er bange for. Oj, der var han. Oh. Hvis I kommer igennem sådan arbejde her, jeg står lige perfekt. Kom så, bitches. En nokke. Nice! Hvad så, VVS, hva? Jamen, jeg laver jo ikke andet end at bare lave ingenting. Fuck, sygt. Den er fucking... Den kan altså godt være close.
Hvad er det, du siger? Hvor ven er du har, siger du? PVS'eren. Sniperen, den lille sniper. Nå ja, ja, for, den er for syg. Altså, close. Så er den sgu nice. Jeg er også fan af den, det er bare sådan, at den er så dårlig. Altså, sådan til sniping. For jeg ved ikke, hvordan det er. Altså, det er så meget andet, det er bedre. Forstår du, hvad jeg mener? Fordi at, så sådan lidt, man vil, jeg vil godt have den, men jeg har bare ingen undskyldning for at tage den. Jeg bliver nødt til at tage den. Jamen så kommer sådan en som Nico bare efter mig. Hvorfor bruger du det? Hvorfor tager du det? Det er bare ikke, nej, det gør mig bare ikke. Og så skal jeg høre på det. Det gider jeg ikke. Og ja, men okay, ja, jeg kommer også til at bande selv, fordi det der bullet drop, når man prøver at skulle long range, det gør det lige til at kaste op over, altså. Undskyld mig. Hey, er der noget til mig der? En extended? En extender? Ja, tak. Jeg holder den her der, hvis du ved. Ja. Har jeg hørt kravle eller hvad? Jeg har hørt en eller anden ting. Oh, parkour lige der. Jeg er ved at samle op til at finde nogle kni. Noob eller ja. Let up control zone, det var så. Gjorde det? Nej, men det er ikke en, jeg vil gå efter. Det er kun, hvis der falder over den. Ellers er det ikke noget, jeg gider at komme mig for. Jeg har jo en shotty. Og en M4, så det er ikke fordi, jeg ikke overlever. Åh! Tag den. Nej? Okay, jeg tager den. Jeg har to nu. Tak for wow. Det var godt da. Det havde jeg lige brug for. Lige til tungen. Tak. Jeg skal have et eller andet... Hvor mange du? Taske. Har du ikke fundet en taske endnu? Jeg tror, jeg så en ude i garagen, hvor vi kom fra helt fra at starte med. Okay. Jeg tror også, at ligge noget herinde gør det. Jeg har bare fundet hjelm på et tidspunkt også. Ja, pas. Jeg har kun set den, jeg har på. Sådan lige området, så. Jeg kigger, jeg holder øje bagved så meget, som jeg kan, ikke? A25. Yes. Åh! Oh. De kommer derfra. Lavede jeg lige en 360 no-scope der uden jeg vidste. Nice. Nogen, der kan. Ja, ja. Oj, der. Hjelm. Jeg hører en. Ja, det gør. Men baby, den han hjelm. Nej, jeg skal nok gå ind først. Jeg har mest armor, tror jeg. Han løb. Nej. Enten det, eller så begynder han at snige. Ja, han løb den vej, hvis det er rigtigt, men jeg er ikke sikker. Skulle du lige have hjelm, inden du løb videre? Okay. Shit. Okay. Ej, fuck. Der skete noget der. Ej. Okay. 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 Go. Afsted. Nej, jeg skulle lade. Hey, det gav mig lige tid til at first aid. Åh, oh, please, ikke dø nu. Jeg lever dig op først. Kommer det nu? Okay, så kan jeg ikke nå at leve dig op. Ej, jeg havde så lidt liv, mand. Ej. Ja, men det var fordi, jeg kunne ikke bestemme mig for, at jeg ville leve mig op eller leve dig op. Altså, jeg var... Og jeg skulle bare have gjort et eller andet. Jeg skulle ikke have tøvet eller stoppet. Oh. Jeg gik i panik. Shit happens. Ja. Men de ville altså også bare have os, de to der. Det ville de skal. Jeg hyggede mig lige sådan stille og roligt, så. Hold da hånd af dem. Ja, du skulle måske...